Det er også derfor, jeg gerne vil sige her i aften, at vi bliver nødt til at øge vores kampkraft mere betragteligt i Danmark. Vi skal have fat i kød, ja rigtig hakket kød. Inflationen, stress for 400 hakket kød. For der skal tæskes, tøles, sejles, vises, banket kød. Så er der fandme vind i håret, vand på dækket, vand i øret. Frygt for helvede, ikke på vandvogn, jeg er pløret. Vi er færdige med det uni, men min pony er på mod. Med 2 fingre ned i suppen, og min solcreme glemt i skuffen. Vi vil skide på et vejrudsigt, for nu er starten gået. Er I soldater? Er I klar? Nu skal vi fanden råd med sel og fucking fart. Er I soldater? Er I klar? Nu skal vi fanden råd med sel og fucking fart. Kapsejlads kriger. Kapsejlads. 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 Push op, push ned, Aarhus, bliv ved. Stram de baller, affed stilet. Hvad skal vi mon kalde det, vi laver, gamle jas? Vi sejler jo om kap, så lad os kalde det kapsejlads. Ja, fucking tak, det her, det er min kajak. Og hvis du er i vejen, ja, så siger pagajen smak. Vil I drikke, vil I strikke, vil I padle eller dø? Vi snakker ikke om lus, når vi siger, at I får klø. Er I soldater? Er I klar? Nu skal vi fanden råd med sen og fucking fart. Er I soldater?